Når vi den 7. juni skal stemme til Europaparlamentsvalget, vil det være sådan, så at de 16- og 17-årige i Østrig, de kan stemme til Europaparlamentsvalget. Mens danske unge, ja, de kan trykke næsen flad mod roden og være sat uden for indflydelse. For vi har endnu ikke i Danmark 16 års valgret. Det er også sådan, så hvis vi kigger på resten af Europa, så kan man se, at i England, der er man i gang med at undersøge muligheden for at få 16 års valgret. Kigger man på Sverige, er man godt i gang. I Tyskland, der har man indført mulighed for til delstatsvalg at have 16 års valgret. Hvis det er, at vi kigger rundt omkring i landets kommuner, så er det faktisk også på meget dygtig vis, synes jeg, lykkedes Dansk Ungdoms Fællesråd at tage initiativ til, at en række kommuner laver prøvevalg for 16- og 17-årige. Blandt andet i Køge, hvor vi har Danmarks yngste og i øvrigt socialdemokratisk borgmester Marie Stærke, som har taget initiativ til, at 16- og 17-årige skal have mulighed for at stemme ved såkaldte prøvevalg. For som borgmesteren siger, det er vigtigt at engagere og involvere de unge, og lade os da udvide demokratiet, når der er muligheden for det. Næsten 30 af landets kommuner har i gang sat prøvevalg. Og ikke nok med det, også i resten af Europa er man i fuld gang med at diskutere det her. På foranledning af min kollega, hr. Mogens Jensen, har vi fra socialdemokratisk side rejst forslag i Europarådet om, at man også skal have en undersøgelse af muligheden for 16 års valgret. Og der er altså 8 lande og hele 4 partigrupper, der bakker op omkring forslaget om 16 års valgret. Så når vi kigger rundt omkring, så er der altså meget stor fokus på 16 års valgret. Der er lande, der har indført det. Vi er bagefter i Danmark. Derfor så er det også uhyre ærgerligt, at man ikke her i Folketinget har kunnet sikre et flertal for det forslag, vi fra socialdemokratisk side har stillet om en valgretskommission. Det var sådan, så vi havde en rigtig god og konstruktiv førstebehandling af det her beslutningsforslag, hvor blandt andet de radikale kom med gode indspark til, hvad vi kunne skrive i et fælles betænkningsbidrag. På baggrund af de forhandlinger, der er det lykkedes os at få de radikale og liberale alliance til også at tilslutte sig vores forslag om en valgretskommission, der skal kigge på 16 års valgret. Så der er rent faktisk, sådan som det er nu, rent teknisk, et flertal i Folketingets kommunaludvalg for at lave en valgretskommission, der skal kigge på 16 års valgret. Alligevel er det sådan, så at regeringspartierne og Dansk Folkeparti, de ikke vil lytte til det meget, meget store mindretal, der er her, som siger, lad os få undersøgt det her. Husk på, det er ikke et spørgsmål om lige nu og her indføre 16 års valgret. Det er et spørgsmål om at lave en valgretskommission, som skal afdække det her spørgsmål, som skal sikre, at vi alle sammen bliver klogere på det her spørgsmål. Der har man altså besluttet sig fra Dansk Folkepartis side, fra Venstres side og fra Venstres side at sige, vi har ikke lyst til at vide mere. Vi behøver ikke mere oplysning. Nej, fri os for ny viden, det kan vi ikke bruge til noget. Uagtet, at vi i hele Europa ser en tendens, der går i den her retning, at vi altså her den 7. har en situation, hvor det er sådan, så at de unge i Østrig, de kan stemme til Europaparlamentet. Vores unge kan trykke næsen flad mod roden. Jeg synes, det er rigtig ærgerligt.